Min forskning tager udgangspunkt i disse to betragtninger. At musikken kan flytte os fra et mentalt sted til et andet, men at den samtidig kan fastholde os et bestemt sted, hvor vi ønsker at blive. Mange mennesker beskriver derfor, at de oplever at miste fornemmelsen af tid og rum, når de lytter til musik, eller har store følelsesmæssige oplevelser med musik. Og at de på den måde nærmest føler, at de kan forsvinde ind i musikken, og væk fra den virkelighed, de befinder sig i. Hallo? Er der nogen? Hallo? Hvor er du? Hey! Tror jeg altid været væk i musikken. She liked to sing and I like to the love she brings more than I don't think of what I'm losing by constantly refusing to hear. Hvad er det for en guitar, du har der? Guitar?